Jamen, vi er kommet her til Vinfeld Øko i dag med en stor dobbeltdækkerbus fra København. Der er en masse interesserede københavnere, som går op i dyrevelfærd og økologi og gerne vil se, hvad et godt griseliv er. Så vi har oplevet stor opbakning til det her arrangement, og det er fedt at se, at der er så mange specielt børnefamilier, men også unge, som gerne vil ud og opleve, hvordan grisene de lever. Ja. Det er de unge, der går foran. Uden tvivl, det er dem, der kan se meningen med økologi og sætter en ny standard for, hvordan kødproduktionen i Danmark skal være. Ja, det er rigtigt. Skal I have et par futter her, så I kan komme ind til grisene? Værsgo. Du skal nok også have futter på. Yes, til hele flokken. Vil du give mig på, Naja? Det er sådan, det skal være. Ja. Når vi taler med dig, så skal vi jo egentlig vestover, når vi skal tænke på, hvor du bor. Jeg bor i Snerding, og mit navn er Erik Tang Vestergaard. Ja. Og hvorfor er du kommet her i dag? Ja, fordi jeg går ind for økologi. Jeg har levet økologisk de sidste 20-30 år, nok nærmere 30 år. Hvad er overbevist dig om, at du skal spise økologisk? Det er bedre dyrevelfærd og mere smag i magen. Ja. Må jeg spørge dig, hvis jeg nu lavede en blindtest med dig og gav dig en gulerod, som var økologisk, og en, som traditionelt havde fået noget gødning fra Sydamerika, de her store sække, vi får, tror du så, du vil være i stand til at smage forskel? Jeg mener, jeg kan smage forskel. Kan man beskrive det, den forskel, hvis du skulle gøre det? Ja, hvis du sagde traditionelle fødevarer, så økologiske, og så lægger 10 varer op ved siden af hinanden, så tror jeg, der er en plet ved flere økologiske end traditionelle fødevarer. Ja. Så vil jeg spørge dig, nu har vi jo en krise, nu har vi lige overstået en covid-19-krise, og nu er vi i gang med noget med Ukraine. Det betyder, at vi har en galopperende inflation. Tror du, det vil få folk til at købe mindre økologisk? Ja, det tror jeg. Ja. Så generelt tror jeg også, særligt familie, hvis der er 4-5 børn. Ja. Men jeg kan sagtens få råd til at leve økologisk. Så må man spare på noget andet. Ja, så kan man spare på noget andet. Ja. Hvis man eller man kan også spise mindre kød, hvis man spiser kød. Ja, det kunne man. Der er slet ikke problemer i det. Nej. Spiser du grisekød? Ja. Så er det en fornøjelse at se på den der. Ja, de har det godt. Ja, det har de. I stedet for, at de er i en grisestald i folde, hvor der kun er, hvor der er 10-20 grise, der står op og ned af hinanden. Ja, det er en ren fornøjelse. Ja, det er godt. Ja. Virkelig godt. Ja. Så det er den anden økologiske gård, jeg er på i dag. Ja. Nå. Hvor har du været henne ellers? Hvad er det? Vippe? Ja, Vipperød. Vipperød. Ja. Er der forskel på de to? Ja, men man skal ikke se forfordele den ene for den anden, men lad os sige, det her det er udmærket og meget godt. Det er fint det her. Ja, og service på med varme pølser. Ja, det skal vi også lige op og ferske pølser, man kan købe. Ja, det var godt. Fint. Og du fortsætter med det, med det økologiske? Det gør jeg, så længe jeg lever, men nu er man jo oppe i alderen efter. Og jeg taler med. Jeg hedder Kirsten Dahl Pedersen, jeg er dyrlæge, og jeg arbejder på Københavns Universitet, hvor jeg er forsker og underviser. Og vi står her i dag og kigger på nogle grise, som lever et rigtig dejligt liv, hvor man har som gris mulighed for at udleve en hel masse naturlig griseadfærd. Man kan, når man står her og kigger sig omkring, så kan man se, at der foregår noget over det hele tiden. Grise er nogle ekstremt nysgerrige dyr, som bruger deres tryne til at undersøge deres omgivelser hele tiden. I modsætning til os, hvor det er synssansen, der er vores primære sans, så er det for grisene lugtesansen. Den er lige så god som på en hund. Og deres tryneplade, der har de lige så meget følsomhed, som vi har i vores fingerspidser. Så det er altså næsen, de bruger hele tiden til at undersøge deres omgivelser og rode i jorden. De er jo altædende og æder, hvad de støder på i jorden. Og det kan være rødder og biller og orme og alt. Og hele tiden er de i gang med noget. Og det kan man godt fornemme, når man står her, at der er grise, der er i gang med noget hele tiden. Der er også nogen, der ligger i en bunker og hviler sig, og så pludselig så vågner de og spænder rundt igen. Og den her type
af grisehold, det vil typisk være sådan noget, som forbrugerne tænker, at det er essensen af god dyrevelfærd. Det er det her med, at man har et eller andet element af naturlighed, og man har mulighed for at udleve noget naturlig adfærd. Og der, hvor debatten om dyrevelfærd nogle gange kan blive sådan lidt spids, hvis man stiller det over for det konventionelle landbrug, det handler simpelthen om, at man har nogle forskellige udgangspunkter for, hvordan man forstår dyrevelfærd. For hvis man taler med en økologisk landmand, så vil han også mene, at hans dyr har en god dyrevelfærd. Og det handler simpelthen om, at han har et andet udgangspunkt, hvor han vægter sådan noget som sundhed og trivsel, at dyrene er sunde og raske, der ikke er sygdom i stalden, og tager på, som de skal, og får unger, som de skal. Og det er en måde at anskue dyrevelfærd på, og det er ikke forkert, kan man sige. En anden måde at anskue det på, det er, som forbrugerne tit gør, står her og kigger ud på de her grønne marker og tænker, her er dyrene, de lever et naturligt liv, og det er den bedste dyrevelfærd, man kan have. Man kan sige, de to synspunkter behøver ikke at være sådan at udelukke hinanden. Men hvis man holder hårdt på hver sit, så er det svært at mødes i en diskussion. Man kan sige, helst skulle det jo være en blanding. Altså, dyrene skal både være sunde, raske og have mulighed for at udleve noget naturligt. Men det er en vigtig nuance at have med i debatten om dyrevelfærd. At det skal man huske nogle gange, når man diskuterer med folk, at folk kommer fra forskellige steder. Sådan, at deres udgangspunkt for at forstå dyrevelfærd er forskelligt. Det betyder ikke, at det er et forkert udgangspunkt, men bare, at man har forskellige udgangspunkter. Og kan man sige, hvis man som forbruger tænker, at det her det er den rigtige måde at holde gris på, så er der kun én ting at gøre ved det, og det er jo at købe det her nede i butikken, fordi handlekraften ligger hos forbrugeren. Landmænd, de er forretningsfolk, og de vil tjene penge, og det betyder, at hvis alle forbrugere efterspørger det her, jamen så lægger landmændene også om og laver det her. Altså de laver det, som de kan tjene penge på. Men faktum er jo, at de fleste forbrugere, de vælger pris over alt andet, når de står nede i supermarkedet, og det vil sige, at de vælger de konventionelle produkter, som er billigere at producere, fordi det foregår i sådan mere kontrolleret, effektive sammenhæng. Og det vil så sige, her når vi nu har galopperende inflation, så vil mange sikkert vælge den billigste vare. Ja, det tror jeg. Altså, det gælder jo for alle mulige former for dagligvareprodukter, at forbrugerne, som situationen er lige nu, i højere og højere grad retter sig mod discount. Ja. Så det er klart. Der synes jeg har en helt anden opfattelse, når jeg handler. Folk vil rigtig meget gerne, men de har svært ved sådan at orientere sig. De er ikke mærket altid så hensigtsmæssigt. Nej, men det er jo... Men de vil gerne, så må de spare på noget andet, siger de. Jo, det kommer nok an på, hvilke segmenter man lige bevæger sig i, hvad folk prioriterer. Ja. Og det er jo også folks egen sag, kan man sige. Men det med mærkerne er rigtigt. Det kan være meget, meget svært at orientere sig i mærker, og hvad de forskellige dyrevelfærdsmærker betyder. Og så er der alle mulige andre mærker, men også så er der nøglehulsmærker og klimamærker og svanemærker. Det er jo en skov af mærker. Ja. Og hvis man både gerne vil have god dyrevelfærd og handle klimamæssigt, og det skal være altså, det bliver svært nogle gange, og det kan også nogle gange få folk til simpelthen at sige, det er for vanskeligt. Ja. Nu tager jeg det, der er billigst, fordi det forstår jeg i hvert fald. Prisen forstår jeg, og så vælger jeg det produkt. Ja. Det er svært her. Ja, det er her. Ja. Jeg skal lige høre, er det trip-trap-træsko, det her? Det er trip-trap-træsko. Mormor, datter og barnebarn. Ja, og vi kan godt se, hvem der er hvem. Ja, heldigvis. Ja. Jeg skal spørge, det er dig, der er den ældste, ikke? Jo. Bor du her i området? Jeg bor inde på Østerbro, og så er jeg kommet ned for at besøge min datter, som bor i Ånløs, og mit barnebarn, så vi synes, det var rigtig hyggeligt at komme ud og... Spiser du selv til daglig økologisk kød og fødevarer? Ja, det gør jeg. Godt. Nu ved jeg ikke, hvor dyrt du bor i København, men der er noget med, at man regner med på grund af den her galopperende inflation, at folk vil spise mindre økologisk. Tror du også, du vil gøre det? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Altså, kan man spare på noget andet? Ja, det er sådan, det er. Ja, det synes jeg også. Jeg har spurgt den anden, der var ude, og jeg vil også spørge jer. Hvis jeg nu gav jer en gulerod, som var økologisk, og en gulerod, som var helt normal, altså dyrket, tror I, så ville I kunne smage forskel? Ja, helt sikkert da. Hvordan? Jeg tænker, de er sødere. De er økologiske. Ja. Ja. Så det er godt nok. Og dyrevelfærd, det er I helt med på, kan jeg forstå. Ja. Ja, selvfølgelig. Ja, det er ikke alle, det er en selvfølge. Ja. Det er derfor, vi skal have det ud. Det er jo ballade. Det er godt nok. Det er godt nok. Ja. Tak. Og lille får lov at spise sundt lige fra...
Hun får også masser af økologisk mad. Hun har spist sundt lige fra hun var født. Ja, og hendes mor spiser sundt også. Ja, så kan næsten ikke være bedre. Og jeg taler nu med Josefine Wienfeldt Adler. Ja. Og sammen med din mor, så driver du den her gård her. Ja, Wienfeldt Øko. Ja, det er noget med økologiske grise, safari, som det hedder ikke. Det er ikke, fordi det er stadig forkert. Men hvordan fik du ideen til at komme ind i økologisk landbrug? Det er jeg næsten vokset op med. Mine forældre havde en gård sammen med økologiske grise, som de lavede om i 2007. Så det er noget, vi altid har gjort. Ja. Og det er jo også spændende. Og det er noget, der ser vinder ind blandt unge, med at kødet skal være rigtigt. Men der er også noget, der hedder priser. Tror du, den her inflationskrise, vi har nu, vil påvirke salget af jeres varer? Jeg tror, at mange af de kunder, vi har, det er især børnefamilier og folk, som i forvejen bruger mange penge på deres fødevarer. Så jeg tror ikke, at vores produkter bliver påvirket lige så meget. Nu er min kone går meget ind for økologi, og jeg er sådan mere, jeg kan spise både det ene og det andet. Jeg vil spørge, hvis du nu skulle anbefale mig at spise en økologisk gris, hvad årsag skulle jeg så gøre det? Jeg synes, at du skal gøre det, hvis du kan lide det, du har set i dag. Ja. Altså, hvis du kan lide den måde, vi har grisene på. Ja, altså de vokser op under særdeles gode forhold, ikke? Ja. Men jeg vil så spørge dig, hvis nu man ser på det sådan mere nøgtern som forbruger, så sige, kan man smage forskel som almindelig dansker mellem en økologisk gris og en traditionel gris? Du vil se, at kødstrukturen er anderledes. Altså det er nogle grise, der bruger kroppen meget mere end dem, der bor indenfor. Ja. Så derfor så vil kødstrukturen være anderledes. De vil have nogle andre der er mere smag i dem, hvor de har fået lov at bevæge sig, ikke? Ja, det er jo noget, det synes vi i hvert fald, at det har. Og det synes jeg for eksempel, hvis det er noget oksekød, så synes jeg helt klart, hvis en ko eller en kalv har gået udenfor, man kan smage forskel, selv jeg kan. Ja, det tror jeg også, man kan. Ja. Er det dyrere at opdrætte en økologisk gris end en traditionel gris? Ja, det er det, fordi jeg har jo mange flere arbejdsopgaver. Jeg skal lave hegn hele tiden, jeg skal flytte dyrene, og alt foder skal ud manuelt. Så der er jo mange flere mandetimer i det, og det er det, der gør, at det er dyrere at købe. Hvor meget er det dyrere end en traditionel grisekød? Det ved jeg faktisk ikke, at det der ligger i... Jeg kigger ikke så meget på det konventionelle. Nej. Så jeg ved faktisk ikke, en flæskesteg koster vel en del mere. Ja, og det er der altså også folk, der vil betale for at få en ordentlig benzin. Det er der. Altså, det har vi kundegrundlaget til. Ja. Og de barn skal jo også, du er mor for et år siden, de barn skal jo også kun have økologisk kød, ikke? Jo, altså han spiser jo det, jeg spiser. Ja.